that I love you. Hey everyone out there, og velkommen til den her video. I dag der er det, at vi skal lave en favoritvideo. Det er for oktober måned. Jeg er tidlig på den i dag i forhold til sidste måned, hvor jeg først fik den uploadet i midten af måneden. Men vi går i gang nu, og lad os bare sige, yeah, vi går i gang. Woohoo! Den første ting, det er, det er det her ler fra Rasul. Det er mega godt, men jeg kan ikke, jeg gider ikke at komme i nærmere detaljer, fordi jeg vil lave en virker det her lort video med det her produkt. Det kommer i løbet af den her uge. Den vil være i kort heroppe, når jeg har fået lavet den video. Skide godt produkt, det kostede det kostede 60 kroner, og det er til erstatning for shampoo balsam, kan jeg sige. Men mere siger jeg ikke, glæder jeg til den video. Ja. Yeah. Så vi nåede til fashion-kategorien, og der har jeg været så glad for de her sko. Dem har jeg haft i lang tid, men det er Nike Rush. De er virkelig, virkelig lækre. Man går røvgodt i dem. De koster 900 kroner. Det er virkelig vildt med dem, der man går bare røvgodt i dem, fordi der er sådan en eller anden mærkelig teknologi med, at her holder den fast på foden, så man glider ikke ud, og man kan løbe i dem, man kan alt muligt. Jeg vil virkelig anbefale jer derude til at gå ud og købe de her par sko, fordi de er så gode. Jeg elsker dem så meget. Og så en anden kategori, en anden stykke tøj, det er den her flotte, dejlige sweater fra Monki. Den har jeg også haft et år, jeg kan ikke lige helt huske, hvad den kostede, men jeg har ikke rigtig fået købt noget nyt tøj den her måned, fordi jeg har været ekstremt fattig. Men den her, den er mega, mega nice. Jeg er så glad for den. Den er mega cool, og det her flotte slis hernede. Jeg synes bare, I love it. I love it so much! Og så min tredje og sidste fashion ting, det er de her sko fra Puma. I kender dem nok, eller det tror jeg, nogle af jer gør. Det er en Puma Suede, Fenty, ja, ex-Puma Rihanna sko. De er så fede, jeg er så glad for dem. Jeg var helt vild med min sidste favoritvideo, som I nok så. Hvis I nu gjorde det, I don't know. Men den her, de er så gode, de er så lækre. Jeg har ikke fået brugt dem så meget, men jeg elsker dem så meget. Jeg har brugt dem et par gange, men de er sindssygt gode. Jeg er simpelthen så glad for dem. Jeg synes bare, det her det er bare fashion. Jeg får street cred, når jeg går nede på gaden med de her. I love them so much. Så vi nåede til mad- og drikkekategorien, og der er mange, mange ting, fordi jeg er jo veganer, kan man godt sige nu. Ja, jeg vil faktisk kalde mig selv veganer. Yes, I am. Jeg har for noget tid siden, jeg skyllede mig af med alle mine hudprodukter, skønhedsprodukter, der har været testet på dyr. Det eneste, jeg sådan mangler for at være sådan fuld veganer, eller hvad man nu siger, det er sådan lædertøj det er sådan tøj og sådan noget, men det kommer nok ikke til at ske for om lang tid, fordi der er ikke rigtig et materiale, der kan erstatte det, og ja. Men jeg vil sige, jeg er veganer henhold til mad og skønhedsprodukter. Og jeg har fundet en masse dejlig mad, som jeg vil dele med jer. Det har også noget, der har været med i mit veganske haul og sådan noget, men lad os bare gå i gang. Den første ting, det har været den her fucking lækre Nutellas plantesmørbar fra Naturlig. Den er skidegod. Den er meget speciel, fordi den er ikke sådan ligesom rigtig Nutella. Den er lidt mørkere, og så er der sådan et lille hint af mynte. Så den er virkelig, virkelig god. Rigtig, rigtig dejlig. Jeg er så glad for den. Den kostede 50 kroner. Det er mega dyrt, men jeg synes, det er værd, når man egentlig tænker på, hvad man egentlig gør for the animals og alt det der. Så en anden ting, det har været også en ting med Naturlig, det har været deres cashew plantesmørbar. Den var lidt dyr. Den kostede 60 kroner, men hold kæft, det smager godt. Det her, det er jul på dåse. Det er brunkage smørbar. Det er meget anderledes. Det er virkelig ikke noget, jeg har smagt før. Det smager pissegodt. Forestil dig sådan brun kage spread, sådan Nutella-agtigt smager. Skide godt. Så glad for det her. Det smager virkelig godt, hvis du blander de her to sådan sammen. Very, very nice. Så den anden ting, der var den her dejlige lækre pølle fra Veginas. Det er en chorizo-pølse. Nu har jeg lige spist en del af den. Men det er en chorizo-pølse. Den smager fucking godt. Den smager bedre end normal chorizo-pølse. Den er dejlig at bide i. Den er god. Den er lækker. I love it so much. I er nødt til at gå ud og prøve den. Og alle de her produkter, jeg nævner her, kan I købe i Kvickly. Og så er der en anden ost. Det er, det er Viewlives Prosciutto Sinaro.
Det er en, hvad hedder det, parmesanost. En vegansk parmesanost, den har jeg spist en del af. Den er fucking god. Skideskid god, den smager bedre normalt parmesanost. Den er fandme god. Jeg har fandme lavet meget sådan noget a la spaghetti carbonara, for det er min yndlingsret-agtig vegansk style. Den er skidegod, smager rigtig, rigtig godt. Kan bruges til en masse dejlige retter derude. Så, okay, den her, den er ikke fra Kvickly, den her fra Føtex, men det er urtekrams pesto. Basil pesto. Basilikums pesto. Den er virkelig, virkelig god. Den er vegan. Der står lige der. Den er skide god. I love it. Den smager fucking godt. Den er virkelig, virkelig god. Rigtig frisk. Det kan jeg rigtig godt lide. Så ja. Og så den sidste sådan veganske ting, det er, hvad hedder det, en plantemayo. Og hold kæft, hvor har jeg brugt meget af det her. Jeg er næsten færdig med den, kan I se. Jeg har spist så meget af det her på mine sandwiches, med pomfritter, alt muligt. Den er så god og frisk. Du slet ikke smager, der er, altså, okay. Der er bare ikke æg i, ikke? Men den smager fucking, fucking godt. Den er virkelig, virkelig god. Den koster 30 kroner. I love it so much. Love it også fra naturlig. Så er vi nået til en anden kategori, som er spil. Det er en kategori, jeg gerne vil sådan, få mere ind, men jeg har sgu ikke, altså, jeg spiller rigtig meget sådan PlayStation og så videre i min fritid, men jeg har bare ikke haft tid til det sådan, i sådan mega meget lang tid. Sådan, jeg tror, at sidste spillet var sådan 3-4 måneder siden, jeg har haft så travlt og så videre. Men jeg vil få nogle flere spil og så videre ind og så videre. Men jeg har købt Trail Pursuit. Og jeg elsker sådan nogle brætspil, og jeg har spillet rigtig meget Trail Pursuit som barn. Men jeg synes spørgsmålet fra den tid af var sådan et halvsvære, og det bare var meget old school, sådan noget fra 2005, ikke? Hallo, det er 11 år senere, ikke? Men det her, det er, hvad hedder det, det er deres nyeste udgave, familieudgaven. Det er skide godt spil, jeg er rigtig glad for det. Der er nogle rigtig nemme spørgsmål, og der er også nogle lidt halvsvære og sådan noget. Det er sådan, altså, hvis du sådan er i 20'erne ligesom mig, så synes jeg, det er en virkelig god idé at købe det her. Fordi der er rigtig, rigtig mange spørgsmål, du godt kan. Der er rigtig mange spørgsmål, der minder om din barndom. Og det er også hvis du er yngre og så videre, fordi der er rigtig nogle gode børnespørgsmål, som også er nemme at svare på. Det eneste minus ved det her spil, det er, at på pladen i gamle dage, så var der sådan et felt med en ost, altså ostefeltet. Det er ikke så flot, som det var dengang. Ja, sorry Hasbro, men det er sådan, det er. Vildt, vildt nice spil. Det kostede 400 kroner. Det er dyrt, men jeg synes virkelig, det er det værd, fordi spørgsmålene er mega, mega gode. Det er fucking sjovt, du kan spille det her i timemis med dine venner, og I love it so much. Yeah. Så vi nåede til musikkategorien, og den sang, jeg har faktisk kun én sang i den her måned. Jeg har ikke hørt så meget musik, som jeg nu plejer. Men det er Tove Lo med Cool Girl. Hold kæft, hvor den god, mand. Jeg har simpelthen så, jeg har hørt den hele måneden. Jeg er simpelthen så glad for den. Den kommer her. Let's not put a label on it. Let's keep it fun. Til film og tv kategorien, og det har været en lidt spøjs måned, fordi det er sådan lidt mange af de samme film og tv fra sidste måned, men dem fra sidste måned nævner jeg lige hurtigt, så de er ude af verden. Det er Digte og Bedrag, og Digte, det var tredje sæson, den sluttede, og ej, det var seriøst, det var en virkelig, virkelig god sæson, meget anderledes i forhold til de andre to sæsoner, men jeg elsker Digte, jeg elsker Iben Hjejle, You Go Girl, hun er den bedste skuespiller i Danmark, min yndlingsskuespiller. Hun er skide god. I love her so much. Hun er fucking nice. Det var en fandme en god sæson. Love it. Og Bedrag. Jeg synes, det er så spændende nu. Der sker så meget. Jeg elsker det. Jeg elsker sådan noget krimi. You know it. Vi går videre. Så min første rigtige, hvad hedder det, film og tv. Det er Den Store Bagedyst. Ja! Thumbs up derude, hvis I elsker Den Store Bagedyst. Jeg synes, det er så fucking sjovt. Og min yndlingsting med Den Store Bagedyst, det er der, hvor at der bliver tegnet de der kager, hvordan de skal se ud. Og jeg synes bare, det er så lækkert at følge med. Man bliver så lækker sulten, selvom jeg nu er veganer, og jeg ikke spiser sådan meget det der. Men det er bare så flot, og det ser bare så lækkert ud. Og
Ej, jeg er vild med den store bagdyst. Ja! Yeah. Og så den anden tv-serie-agtige, som jeg synes, film og tv, som jeg synes har været mega nice, det er Jonathan Spangs Lille Mand på TV2 Zulu. Og hold kæft, hvor er det sjovt, mand. Altså, det er meget sådan med sex og sådan lidt grænseoverskridende, hvis du sådan er yngre. Men i min alder, der synes jeg bare, det er mega grineren. Fordi sådan, ja, sådan noget med sex og så videre, det er sådan, det er sgu meget normalt for mig. Det, jeg er gammel nok til alt det shit der. Men jeg synes, det er fucking sjovt. Det er mega grineren, sygt god humor, og der er virkelig meget af det, som bare er, jamen, jeg synes bare, det er fucking sjovt. Altså virkelig, gå ind og se det på TV2 Play. Love it so much. Jonathan, you go my friend. Så er vi nået til fokus på noget, og det jeg har fokuseret rigtig meget på der, i den her måned, det er sådan, hvad fanden skal jeg med mit liv, fordi jeg kom jo igen på mit studie. Ja, så man, i sidste måned var mit fokus Aarhus, men den idé er droppet, fordi at jeg har ikke råd til at flytte til Aarhus. Jeg må sgu bare komme til Aarhus så meget som jeg kan, fordi jeg er virkelig vild med den by. Og mange af mine venner flyttede derhen, og jeg synes bare, det er en dejlig by. Men jeg har sådan taget beslutning om at skulle, skulle lave YouTube fuldtid og være blogger fuldtid. Det er en idé, jeg har haft sådan i sådan næsten hele måneden, men jeg har bare ikke rigtig sådan... Ja, jeg vidste, om jeg skulle gøre det, og så også økonomisk, fordi jeg er jo ikke særlig rich, og jeg er ikke den største YouTuber i Danmark eller noget, men jeg har, ved du hvad, når man, ved du hvad, nu gør vi det, og I don't care, altså jeg vil bare gerne være YouTuber og blogger lige nu, jeg vil rigtig gerne få mig min uddannelse og være tøjdesigner og så videre, men det kan jeg ikke lige nu, så nu der giver den gas med YouTube, der kommer rigtig, rigtig mange videoer, jeg vil uploade næsten hver dag, og jeg kommer med blogindlæg næsten hver dag. Næsten, ikke hver dag, men næsten hver dag så meget som jeg nu kan. Og jeg har simpelthen så mange emner og serier alt muligt, jeg gerne vil have ud. Og jeg elsker bare det her. Det er virkelig bare fedt at have min egen community med jer derude, hvor vi bare hygger og snakker og giver inspiration og alt muligt. Jeg synes bare, det er så fedt, og jeg elsker bare at svare på jeres kommentarer og så videre. Og husk at tjekke min blog ud, fordi jeg begyndte at blogge her for en måned siden sådan rigtigt. Og jeg synes, det er mega fedt, og det var fedt, hvis I også går derind, fordi min blog og min YouTube-kanal hører sig sammen. Altså, det er ikke det ene uden det andet, det hører sammen, fordi at hver gang jeg laver en video, så kommer der et blogindlæg, hvor jeg siger de ting, som jeg har glemt at se en video, og så kan I også kommentere derinde. Hæng lidt ud derinde, og der er også min sellout shop og så videre. Så gå derind og hygge jer. Yeah. Det var så mine oktober favoritter. Jeg håber, I kunne lide den her video. Giv den tommelfinger opad, hvis I synes, den er nice. Og I må bare have en fantastisk dag. Jeg glæder mig sindssygt meget til at lave en masse videoer til jer. Skriv noget under, hvis I har forslag til nogle videoer, eller spørgsmål eller et eller andet. Vær nysgerrig, have idéer, vær kreative. I må bare have en dejlig dag og masser af knuser og krammer fra mig. En virtuel knuser og krammer. I må have det for lækkert derude. Vi ses i min næste video. Farvel. Won't you dance with me? Find a place to lose it. No, won't you dance with me?